alle sammen. I dag skal jeg lave en squat-billeder herinde på FIFA 17. Det er min første FIFA 17 video her i lang tid. Så jeg håber, I vil like og subscribe. Altså, I skal like til min video, hvis I gerne vil. Og subscribe til min kanal, hvis I gerne vil. Så ja, og som sagt skal jeg lave en squat-billeder, og jeg håber, I synes godt om det. Hvis jeg runder 5 likes på den her video, så kommer der altså en ny squat-billeder. Så vi skal lige finde det her hold der. Skal vi lige se den her højre bakke her, hvem jeg har skaffet. 68k han kostede. Hector Bellerin, Scream-spiller. Ikke noget at sige til det, han har kostet 68k. Det er alt for meget for en Scream-spiller, ja. Her, så kigger vi lige. Der er faktisk Gary Cahill. Han er en fin forsvarsspiller, synes jeg. Og så Vertonghen. Og målmanden, ingen andre end Mandanda, 85. Det kan ikke gøres bedre. Venstre bak, Danny Rose. For det der var det jo. Og så venstre midten. Der har vi altså Son i purple. Det er altså bare vigtigt. Center midten. Rettere sagt, der har faktisk en 81 rated player. Også en fin spiller. Har han egentlig ikke 4 stjerner. Jo, han er 4 stjerner i begge. Højre midt. Sarne. Og der har vi altså simpelthen Sarne. Han er også vildt dygtig. Hurtig en, og så har jeg en hurtig højre side. Jo. Simpelthen her har jeg Kevin De Bruyne i låne. Ja. Og så her på den anden COM, der har jeg simpelthen Oscar. Og det her det er simpelthen en BPL squat-billeder, har jeg glemt at sige. Og det er med Benteke i toppen. Og lad os se her. 184 virk for lavet på spink. Så lad os nu bare kigge. Her har vi de her sindssyge lånere. Og det er altså det her hold, jeg skal stille op med mod ham her, den modstanderen. Online her selvfølgelig. Håber altså, I vil like til den her video og subscribe til min kanal. Jeg har lige startet på min første video, eller sådan noget. Jeg ved det ikke helt. Det er i hvert fald langt siden. Scream-spiller. Ej, hvor er det lækker. Hvor er det lækker. Jeg må godt skrive nogle forslag til, hvad jeg skal lave mine videoer. Det kunne være ret fedt, hvis I kunne lave et eller andet. Nu møder vi altså en spiller her. Black Tigers. Han møder vi simpelthen. Ja. Jeg tager bare Tottenham, tror jeg. Passer på ham. Stændig. Lad os så komme ind til den her kamp her. Lad os se hans hold. Han har faktisk et godt tysk hold, faktisk. Men jeg vil nu ikke indrømme og sige, at det der det er et bedre hold. Nej, men det er et fint hold. 3-4-80, det er faktisk ret godt. Lad os se at komme ind i den her kamp. Som sagt har jeg altså skaffet de her Pacey højre sider, men jeg starter ikke så godt ud. Jeg synes, han er god. Ham her. Men så kommer Danny Rose. Så kommer
Benteke, men han kan ikke komme forbi desværre. Det er lidt svært at sidde og spille og optage på samme tid. I må undskylde, hvis jeg ikke lige kigger særlig meget over på kameraet, mens jeg spiller kampen. Men ups, der var lige frispark der. Det var ikke så godt. Vi begår frispark, fordi han har altså kalder han Uglu. Han har taget farmand til at skyde med. Hvis han scorer nu, dør jeg. Ej, han tog for mange. Det var tæt på, at han skulle direkte frispark, men han gjorde det altså ikke. Mandanda fyrer den op. Det er altså en ret svær kamp, synes jeg. Han er god, men hold, jeg synes mit hold det er et bedre PPL-hold. Skal gå og få en straffe og rødt kort. Efter 8 minutter får jeg rødt kort, det er godt nok dårligt. Nej, der var frispark. Hold nu kæft, mand. Allerede rødt kort efter 9 minutter. Ikke så godt. Spiller ikke så godt, faktisk. Så scorer han til 1-0. Det er dårligt, det spiller ikke så godt. Werner. Han har også fået at vide, at han er sindssyg. Det kan også lave et tysk squat-billeder på et tidspunkt. Det kommer lige lidt an på her, hvad jeg kan lave af videoer og sådan noget. Men lad os nu bare kigge på det. Der får vi altså Sarne på bolden. Han er altså sindssyg, han er Sarne. Spiller nu til Pereira. Han har ikke noget at gøre her. Det bliver lige trillet lidt her. Tilbage til Sarne. Sarne på stolpen. Nej, hvor er det ufortjent, jeg ikke scorer på den der. Nej. Fuck, man. Nej. Nu går han sikkert op og scorer. Danny Rose ud til Oscar. Og så bliver det til sådan, men det er svært at komme videre for sådan. Dårligt af Oscar. Jeg spiller ikke særlig godt, synes jeg. Men jeg gør mit bedste. Som sagt, nej, jeg har ikke sagt det her, men jeg synes altså, jeg er dårlig til FIFA. Men jeg har nogle gode spillere. Jeg siger så kun, at han har scoret et mål. Og han er farmand til at tage hjørne. Og han tager det simpelthen. What the fuck? Nu er det jo tæt på en score. What, så er han allerede hjemme i sit mål. Nej, ved siden. Ej, der må man ikke miste bolden. Kom nu. Fuck, hvor er det godt, det der, mand. Sindssygt godt taget, mand, Dante. Sådan, mand, Dante. Du er sindssyg. Fuck, der er rødt, mand. Flæk ham ud, dommer. Hvorfor giver han ham kun gul? Skriv lige noget i kommentaren, om I synes, om der ikke var gul der. Der var rødt kort, men nej, om der ikke var rødt kort, mente jeg. Jeg kunne have haft et ren og skær mål der. Så det var lidt klamt. Men sådan er der altså nogen, der er klamme. Pereira scorer til 1-1. Fuck, hvor er det vigtigt, drenge og
sindssygt vigtigt, det der Perea. Det er fortjent, det der med. Jeg tror han bare sikkert, han kan noget, men det kan han ikke. For nu kommer alle mine skills derud til sådan, og det var til klub. Jeg spiller. Jeg håber, at I synes, at jeg spiller godt. Og at jeg har brugt mine coins rigtigt. Hector Bellerin, 99 pace. Han er ingen, der er hurtigere end ham. Han er Aubameyang. Ja, der er ikke noget at sige til 99 pace. Der er ingen, der kan finde med ham. Ja, det er så decent. Så decent. Eller det er bare mega sindssygt. Jeg kan godt lide, at jeg har kun haft en chance, eller et skud faktisk, og jeg har scoret på den. Ej, jeg har haft 3 skud eller sådan noget. Ud til Daniel Rose. Daniel Rose trækker ind i banen, men det får han så ikke noget af, så mangler han hjælp på venstrebakken. Men så tager ham her. Og prøv lige at se en save for fucking Mandanda, mand. Fuck, hvor er han syg. Mandanda kan ikke gøres bedre. Nej, det kan det bare ikke. Mandanda, sindssygt decent goalkeeper. Jeg har skaffet ham for ingen coins, og jeg tror kun det er 1500 det ene. Sender vi altså De Bruyne afsted, og han er ikke hurtig nok, så vi sender næsten Sonne afsted, men nu har vi bare billedet ind. Godt forsvarsspiller Gary Cahill. I dag der lavede jeg altså simpelthen et BPL-hold, som altså et BPL squad-billede. Og jeg håber, I vil tage godt imod den her video. Det er min første video eller sådan noget, jeg ved det ikke helt. Håber altså, I vil tage godt imod den, og ja, og så kommer der nok nogle flere squad-billers pack-åbning i morgen måske. Det bliver bare fuldstændig sygt, når det sker. 1-1 til halvleg. Prøv lige at se de stats. 1 mål. Han har haft 9 skud, jeg har haft 3. Heldigt. Men jeg har haft alle mine skud inden for målet. Men han har kun haft 6. Altså, men det er også meget. 51 boldbesiddelse til mig, så nej, jeg kan sige til, at vi står lige. Men jeg skal lige have sat Vertonghen ud. Hvis jeg kan det. Det er lige meget. Spiller bare med 3 nede i forsvar. Decent hold, synes jeg faktisk, at jeg har. Men nu må han altså ikke gå ned og score til start. Det må han simpelthen ikke. Og det gør han heller ikke. Det er godt komme hjem. Sane. Og der er frispark dommer. Decent indkast faktisk, men ej, det kan man ikke kalde det, men jeg synes faktisk, det her det er et decent hold. Skriv i kommentaren, hvis I skal lave en screen pack åbning og sådan noget. Og alt muligt. I skal skrive det nede i kommentaren, I godt vil se mig lave. I kan også lave sådan en Bentegis Adventure, eller hvad hedder han? Bellerins Adventure. I bestemmer selv, faktisk, hvad for nogle videoer jeg skal lave. Og så scorer vi simpelthen med Kevin De Bruyne. Boom! Sikke en bombe. Det var simpelthen en vigtig en for mit squad-billederhold. Han kører godt her, men han får ikke lov. Eller gør han? Nej. Ved I ikke, hvordan man laver dat, så skal jeg altså bare hjælpe jer med det.
Det er R1, og så er det 2 gange trekant. Og hvis I spiller på Xbox, så er det den her og den her. Det må man ikke skrue på. Godt billede til. Fuck, hvor er det heldigt, mand. Fuck det, mand. Det er lige meget 2-2. Jeg håber, I bare nyder kampen. Nu skal jeg lige lidt skæld i det. Sådan der. Sarne. Ej, kom nu Sarne, mand. Du har fucking venstreben. Hader venstreben. Ej, hvor sjovt. I skal også bare skrive ned i kommentaren, hvis jeg skal lave en fodboldvideo. Jeg er pro til fodbold, men jeg er desværre skadet, så mit knæ, jeg har fået ondt i det simpelthen. I går, der var jeg ude og spille noget skolefodbold, og så fik jeg simpelthen bare ondt i mit knæ. Og jeg ved ikke helt, hvad der skete. Det var bare lige til starten af skolefodbolden. Altså spillede jeg faktisk ikke særlig godt. Men jeg har også lige været ude og spille kamp i dag, så... Fuck, hvor er det sindssygt. Prøv lige at se, hvor sindssygt decent målmand jeg har skaffet mig. Sikke en syg målmand i fucking hovedet. Det lægger lidt, det må I undskylde. Ej, hvor er hans internet dårligt. Jeg har rent godt internet. Har jeg tjekket faktisk. Så du kan godt nå ham. Den Belle, han er ikke så hurtig som dig. Nej, det er godt lavet. Godt forsvarsspil, mand. Nej, for det irriterende, det bare lægger sygt meget, mand. Kæft, det er idiotisk, mand. Jeg tror bare en hacker. Trods alt bare en hack. Hackmod. Eller lægmod. Har han Alaba? Han har simpelthen skiftet Alaba ind, men hans Coman er skadet, så... Jeg ved ikke helt, om han har pakket ham, eller sådan noget. Nøje, jeg spiller flot. Men heldigt, at han får bolden trækket til sig. Det er flot lavet her. Og så sender vi ham afsted. Kom så. Hvordan kan han tage den, mand? Øj, det var et decent shot for Pereira. Prøv at gøre sådan her. Og brug dødboldstaktik. Løb til forreste stolpe. Og så gør vi sådan her. Det var tæt på, men nu skal vi altså bare tilbage. For han har en deroppe, som er giftig. Jeg håber ikke, jeg bliver nødt til at gå frispark. Godt forsvarsspil. Endnu en gang. Jeg synes faktisk, jeg er god i forsvar, men... Nu sender vi... Ej, hvorfor sender vi ham ikke afsted, mand? Jeg skulle lige til at sige det. Så gør han det fucking ikke. Nå, var det helvede sin sko. Hvor er det helvede, mand. Fuck, hvor er det helvede. Men nu går vi op og scorer. Men det er kun fordi han slæk. Fucking idiot. Fuck, han bliver rullet ud. En fucking Bellerin. 100 fucking LP's. Der er ingen, der kan følge med. Se selv her. Kingsley Coman kan engang. Rødt kort til sådan, mand. Rødt kort, han trækker det sgu.
Jeg har jo ingen chance. Hvad gør kalder han nu, Blue? Han misser. Jeg har 10 minutter til at score i FIFA. Med 2 røde kort. Det er endnu mere skrald, så... Ej, hvorfor dømmer han? Hvad gør jeg? Ej. Nej. Det er også bare idiotisk. Hvad fuck? Fuck, den lå sygt, den gjorde, mand. Den lå for decent. Oh shit. Shit! Og så scorer han fucking fint. I morgen skulle jeg så dårligt til FIFA. Jeg har jo klart bødeholdt ham, men jeg formår også at gå dumme frispark og sådan noget, men jeg kan sagtens lave en BBL-hold igen. Øj, der er rødt. Hvorfor dømmer du ikke noget? Ej, kan I ikke lige skrive i kommentaren, om der ikke er frispark der? Det vil jeg rigtig gerne lige have til at skrive, fordi det var da godt nok mærkeligt. Fuck, man. Og jeg har tabt. Heldigvis han ikke fik et mål ud af det, så det havde gjort resultatet pinligere. Undskyld, jeg spiller så dårligt. Det må jeg til sindssygt undskylde. Det er min skyld, det hele. Men lad os lige se, om vi ikke kan score fra midten af. Nej. Tak fordi I så med i den her video. Men den er ikke færdig endnu, men vi ser altså på det. Tak for kampen. Jeg tror altså bare, at det er Pelé, der har været kampens spiller. Prøv lige at se målene. Det er altså kun Pelé og De Bruyne, der har scoret. Men desværre har der ikke været flere mål i vores. Så vi ses. Men nu ikke noget. Jeg har tænkt mig at lave en mere video på det i morgen. Faktisk med de her sindssyge 25k packs. Det må være i morgen. Og så lægger jeg nu til jer. Så jeg håber, at I tager imod den. Tak for mig. Tæt tabellering. Øj, hvor er det da godt nok pinligt, mand. Jeg putter altså bare lige weight ind og her. Ja, ups. Så er det sgu. Gør sådan der. Gør sådan der. Når han went away, jo. Så sætter vi det pay ind. Brug engangskort. Nå, han har ikke sådan en. Tak fordi I så med i dag, og håber I vil se flere af mine videoer. Husk at like og subscribe, hvis I vil se flere videoer. Selvfølgelig lægger jeg også en ud i morgen til jer, så farvel. Håber, at I vil se mine andre videoer. Farvel.